Nu tager den bare holdt nærmere over. Okay. Yes. Er du klar? Godmorgen, Karoline. Spis. Jeg kan jo ikke se det. Fy for. Jeg gør. Hvad siger du, Niklas? Ja, det er 100 kroner værd. Det er 100 kroner værd, siger hun. Nej, hun har nogle... Hun ser meget sjov ud. Hvad? Hun står og laver nogle meget sjove lyde. Jeg synes, hun danser faktisk egentlig utroligt godt, som siger, når hun har gået dans i flere år. Jeg ved ikke, hvad det er for en ny dansestil, som jeg vil udvikle. Jeg synes bare, det er ikke en scoredans, fordi det ser grimt ud at danse og smile med brune tænder. Og det ser også ud som om, at... Jeg kan ikke få resten af. Det så fast i munden, munden snærper sig sammen. Ja. Jeg skal låne 100 kroner, Niklas. Nej, har hun fået det væk? Hun har ædt Niklas. Hun har ædt det, der sidder ikke mere ind i munden på hende. Er det ikke? Hvad? Ja, du får hende lige. Nej, jeg gjorde det.